Hej og velkommen til. Jeg vil starte med at forklare noget af min afstemningsapp. Og først vil jeg redegøre for målgruppen, og målgruppen er for lærere, elever og forældre, da der blev afholdt en stor fest, hvor alle var inviteret. Når der er sådan en stor målgruppe, er det vigtigt med et godt interaktionsdesign. Og et interaktionsdesign er, når man former et produkt efter brugervenlighed. Brugervenlighed er et begreb, som beskriver brugerens tilfredshed med systemet. Det perfekte interaktionsdesign er, når brugeren ikke skal tænke over tingene, eller prøve på at finde noget, men ved, hvor det er. Og ligesom ikke behøver at tænke over og bare komme igennem med sin situation. Og nu vil jeg redegøre for appens opbygning af design. Mit design er meget simpelt. Det er ret lige til. Som man kan se på min homescreen, er typografien god. Typografi er, hvor let det er at læse en tekst. Og det her, det er meget visible. Det hører til en af de 6 designprincipper i Gestalt-loven. Fordi det er også en af de vigtigste elementer. Udover knappen har jeg valgt, at det skal være meget synligt. Derfor har jeg så gjort den i 3D. Og lavet lidt forskellige farvevariationer, som gør den lidt eye-catching. De er også visible på alle de andre skærme, men der er de så også 3D, og der er der så kontrasten mellem baggrunden og overskriften er meget stor. Den kontrastforskel har jeg lavet på grund af, at det gør mine knapper mere synlige. Det er også lavet på mine knapper. Og derudover har jeg lavet noget mapping. Det kan man se for eksempel her, hvor 1 og 2 står først, og så 3 og 4 sådan går sådan ned. Og man læser den fra venstre til højre, som man gør i en bog. Og derfor følger vi Gestalt-loven om erfaring, da det er meget genkendeligt. Derudover har vi lavet knapperne i en farve, så man ved, at de hører sammen. Så vi har lavet også Gestalt-loven om lighed, med at man sådan kan se, at de hører sammen, selvom de er lidt fra hinanden. Derudover har jeg også lavet nogle små designs rundt omkring, og man kan også se, at de hører sammen, og at teksten hører sammen. Og så er det her ikke hørt til teksten, fordi at det har en anden farve. Og så har vi så en knap hernede, og det er så, man kan gå frem og tilbage, så der ikke er 8 valgmuligheder, der bare popper op, og så det er lidt mere brugervenligt, så man kan skifte. Men det er også derfor, jeg lavede knappen så tydelig. Det er for, at man kan se, at man rent faktisk skal skifte side, så man ikke bliver forvirret og tænker, hvor er den anden side hen, hvis jeg vil stemme på mit andet valg. Og nu vil jeg vise, hvordan en database fungerer. Og så imens vi bare venter på, at jeg faktisk kan få lov til at stemme, så vil jeg måske lige forklare lidt om en database. En database er et system, som bruges til at gemme data. Man kan sammenligne en database med et regneark, for eksempel. Databasen har mange forskellige tabeller. Hver tabel har en kolonne, og hver en kolonne har noget forskellige type information. Databasesystemer gemmer dataen, så den er nem at finde, og man kan både læse data, gemme data, ændre data og slette data. Og i min database har vi attribute, altså noget, der beskriver brugeren. Og så har vi, hvad de har foretaget sig, så for eksempel, det her beskriver mig, og jeg har valgt 1. Og så har vi nøgleattribute, som er et unikt nummer, som ikke kan optræde flere gange. Vi gav ID. Og nu vil jeg gå til noget kodning. Så først vil jeg forklare om min timerknap. Og her har jeg så bare startet med at skrive timerknap. Og så har jeg skrevet hide element, click to vote. Det er fordi, at hvis man går tilbage, lad os lige gå tilbage her. Hvis man går tilbage, så kan man se den her klik for at stemme. Den er ikke
eller den er ikke gemt her, men så lige så snart man starter den, så gemmer den. Og så er der en variabel tid 10 sekunder. Det er fordi, at der ligesom går 10 sekunder mellem, at du kan stemme, og så se, eller der går 10 sekunder, når du trykker, fra at du kan se den her knap igen. Og så skal der et time loop. Det er så bare, at vi får det til at gentage sig selv, hvor tiden er lige med tid minus 1, og det er fordi, vi skal få den der til at tælle ned, altså 1 sekund, og hvis vi ændrede for eksempel den her til 2, så ville det tage 2 sekunder ned. Og så har vi så, at den sætter et tekstlabel samtidig med, at den tæller ned, så den siger, at afstemningen starter om plus tid, så vi kan se tiden her, og så siger den sekunder efter tiden. Og så har vi så, hvis tiden er mindre end 1, så vil den hide element type label, altså det her, som siger afstemning, og så vil den vise click to vote. Og så stopper den så time loopet hernede. Og så kan jeg for eksempel forklare on event click to vote. Så hvis man klikker, så det her det er bare ID'et på knappen, og så hvis man klikker den, så sætter man screen til skærm 1, så den vil så gå over til skærm 1. Og så herover så opretter vi et variabel, og det her det er så en kommentar, altså computeren ignorerer dem. Det er derfor, der er 2 skråstreger her. Og så et variabel, det er noget, der holder en værdi, så det har vores bruger-ID, user-ID, og så har vi igen en kommentar, som computeren også ignorerer, så den går bare videre. Og så aflæser den read records database. Det er for, at den læser databasen. Og så bruger-ID, variabel bruger-ID, funktion records. Og så hvis record length, altså hvis man har stemt flere gange end 0, så vil den sætte til screen 10, og du har allerede stemt. Det er den der, du har allerede stemt. Hvis ikke man har stemt, altså hvis den ikke har ligesom set, at du har stemt over 0 gange, så kan du stemme. Yes, og det tror jeg var det.